Så var det orange pige, der kom ind. Ja, er du også stresset? Åh, oh, der var lige et vindue. Løb du lige ind i vinduet? Så kan vi lige være lidt rolige for at få dem til at være rolige, når nu de er lidt stresset. Ja. Ja, men det er jo også noget værre noget. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Så hun er stresset, og man kan se det på, at de lover meget med halen, og de trækker vejret hurtigt, og man laver måske også nogle pivelyde. Og det er fordi, at hun har kun været inde i omkring 15 sekunder. Ikke? Ja, godt skat. Jamen, det var i orden. Har du set de ting, vi har her? Har du set de ting? Hvad fandt du? Nej, hvor var du heldig. Ja, fandt du lige en tikke ting? Det er jo den oksenæse. Ikke? Hvor var det den her? Ej, hvor var den god. Ja. Kommer du tilbage igen? Godt. Der hører lige sådan en lille lyd, som vi bruger. Den her lidt hestelyd, kalder vi det. Som vi bruger, når vi lover dem, at vi har noget, der er sjovt henne ved os. Det kunne være noget mad. Det kunne også være en leg. Så siger vi den her lyd. Ikke også? Ja, kan du ikke tage den? Ja, det var godt. Det var godt. Det var godt. Var du god til det? Normalt, når de leger... Nå, glemte legetøj. Normalt, når de leger med legetøj, så fanger de det, og så løber de af helvede til, fordi de er vant til, at deres søskende tager det. Og derfor skal de lige vende sig til, når vi er alene, at der ikke er nogen, der tager det, så at sige. Og hvis vi tager det, så tager vi det i hvert fald bare for at kaste det igen med det samme. Så derfor, nogle gange kan man se, at en valp måske løber hen i sin kurv med tingene. Og det er simpelthen, fordi den prøver på at beskytte det. Fordi den er vant til, at de andre, de tager det. Hvad med den her? Ja, yeah. Og det kan jeg se, der går jeg lige hen og henter hende derhenne, laver en lidt sjov leg, hvor vi trækker, og vi fanger igen. Det var godt. Og hvis hun slipper den nu her om lidt, det var godt. Ja, det var godt. Så kaster vi den lige med det samme igen, så hun får den oplevelse. Ikke? Det var flot. Så kan man sidde i nærheden af hendes kurv, sådan at når hun går tilbage mod kurven, at man så kan tage ved den og kaste den med det samme igen, eller lave trækkeleg, ikke? Det var godt. Så foreslog jeg ro, det gjorde jeg lige ved at trække vejret dybt. Nu prøver jeg også lige med hende lige at rejse mig op og ignorere hende og se, hvor meget hun går ud, når nu jeg ikke laver noget. Godt, at vi lige skal vende kameraet, så I bedre kan se, hvad hun laver måske. Som I kan se, så er hun nysgerrig og vil gerne ud, når jeg nu ikke lige har en mulighed ud og undersøge tingene. Fordi jeg tænker lidt, at de leger med Asbjørns gulvtæppe, det gør de næsten altid. Prøv at se, skat, jeg foreslår den her. Jo, den er da simpelthen så fræk, den her. Ja, den er simpelthen så fræk. Ja, du kan også tage den her. Og der går hun faktisk bare tilpas meget ud i rummet, og det er jo dejligt at se, at hun gør det, og hun vil det. Så, men det er noget af det, vi beskriver i beskrivelsen af dem.